Hej. Og velkommen tilbage i den røde sofa. Ja, så er vi her igen. Så er vi her igen. Ja. Og det, at det er den røde sofa, er mere passende end sædvanligt. Fordi Det er meget vigtigt. det er meget vigtigt. Ja, det er rigtig, rigtig vigtigt i dag, Ja. fordi det er den 1. maj. Det er arbejdernes internationale kampdag. Så vi skal selvfølgelig beskæftige os med arbejdere i dag. Det skal vi. Og vi, det er mig. Jeg hedder Mille Brandt. Jeg er sociolog og inkarneret Matador-fan. Og jeg sidder her sammen med dig. Ja, og jeg er Anne Pia Jørgensen. I den her sammenhæng tror jeg det vigtigste er, at jeg er skønlitterær forfatter. Så det er meget litteraturvinklen, jeg har på, og så elsker jeg også bare Matador. Altså ligesom Mille, det må jeg bare sige. Matador kan noget. Så ja, det er lidt grunden til nok, at vi har fundet hinanden og lavet det her koncept, hvor vi lidt blander litteratur og Matador på forskellig vis, ud fra forskellige temaer og emner. Og i dag er det altså kampdagen. Ja, det er det nemlig. Ja. Det er det. Og vi skal starte med at høre noget fra, hvis ikke jeg husker helt galt, så er det din første bog. Ja, det er det. Det er som efterhånden ligger nogle år tilbage. Ja, det er min debutroman. Ja. Bidronningen hedder den. Jeg havde skrevet i mange år, da den kom ud, men det er den første, der er udgivet. Og her skal vi langt tilbage, og grunden til, at vi starter med mig i dag, eller i hvert fald med min litteratur i dag, det er simpelthen fordi, at den ligger så langt fremme i forhold til Matador, så for at gøre det nogenlunde kronologisk, så giver det bedst mening, at det her vi starter. Vi skal nemlig tilbage til 1800-tallet, helt præcis, så starter den i 1821. Der var grundloven ikke skrevet. Vi havde en enevældig konge i Danmark. Og det vil sige, at man lå rigtig meget under for sin arbejdsgiver. Mm-hmm. Du havde ikke nogen rettigheder som arbejder. Det var der ikke noget, der hed. Der var heller ikke nogen form for velfærdssystem. Nej, eller fagforeninger. Eller noget. Fagforeninger var slet ikke opfundet. Og hvis nogen havde sagt pip om det, så var de røget hen til en af de steder, vi skal besøge her. Som er Kastellet, fængslet, der ligger meget centralt i København, selvfølgelig lidt mindre centralt dengang, men stadigvæk. Og grunden til, at den blandt andet er meget på Kastellet, det er, at i 1821 bliver Dr. Dampe, som talte for demokrati, altså ikke noget så slemt som fagforeninger, men dog demokrati, talte han for i kirker, som foredragsholder. Han bliver isolationsfængslet. Okay. Så det viser bare, det må man ikke. Altså det er no-go, så fagforeninger, nej, slet ikke. Så man kan sige, for arbejdere, det er et spørgsmål om at overleve. Ja. Altså, hvis du ikke arbejder, jamen så dør du sult. Der er ikke nogen alternativer, så der er ikke noget med at være smart over for arbejdsgiveren og sige, du kan også bare passe dig selv, jeg skrider. Jamen, det gør du godt, men så kan du dø af sult i Københavns gader. Ja. Den person, vi skal møde i det, jeg læser op i dag, er en ung pige, Marie. Marie er analfabet, og det placerer hende på det her tidspunkt i lidt af et limbo. Hun lander lidt i sådan ingenmandsland, fordi der på det her tidspunkt bliver lavet en skolereform. Det er helt nyt. Men man får en skolereform, som siger, at for at blive konfirmeret, så skal du kunne læse. Aha. Men den var der ikke, da Marie var barn. Så hun kan nu ikke blive konfirmeret, fordi hun ikke kan læse. Og når hun ikke kan blive konfirmeret, skal hun heller ikke blive gift. Så det vil sige, det der med at få en forsørger, det kan hun ikke rigtigt. Så hun bliver nødt til at arbejde, men du kan ikke som enig ung pige, bare sådan, så hyrer jeg bare en lejlighed eller sådan noget. Nej, det kan du ikke. Så hun bor hos sin søster og svoger. Svogeren er soldat på Kastellet og har skaffet hende et job som rengøringskone derude. Okay. Så det er altså det, Marie hun lever af. Hun arbejder derude hver dag. Hun arbejder hårdt, og pengene går til svogeren. Han bliver betalt direkte. Marie ser aldrig de her penge. Nej. Og det er en vigtig detalje i forhold til den, jeg læser op senere. Okay. Men jeg vil starte med lige at læse første kapitel op, sådan så rammen ligesom er sat, og man ligesom ved, okay, hvor er vi henne af? Så der begynder jeg. Marie gik rask afsted af Borgergade. Mørket og den bidende kulde
skabte et tomrum omkring hende, hvor i lyden af hendes træsko, der slog imod brostenene, rungede. Hun så, at blomsterkonen og æblekaren var ankommet til deres sædvanlige pladser og satte deres kurve frem til skue. Det betød, at hun var ved at komme for sent, og hun satte farten yderligere op. At møde sent vagte ballade. I bedste fald gav det en syngende lussing, i værste fald frakendte det morgenmad og frokost og gav en anmærkning til hendes svoger. Han ville derefter gøre alt, hvad der stod i hans magt for at straffe hende i de efterfølgende dage, og eftersom hun boede under hans tag, havde han rig mulighed for at udøve den magt. Marie kunne ikke se Karens æbler i mørket, men hun kunne svagt opfange deres duft, og hun vidste, at de var skinnende røde. Røde æbler vendte hendes tanker mod julen, og julen ankom denne selv samme aften. Hun hastede forbi æblerne, hvis duft havde samlet hendes mundvand under tungen. På Store Kongensgade var en gruppe mænd stimlet sammen foran et opslået dokument. Deres skinnende høje hatte og lange varme frakker fortalte Marie med al tydelighed, at hun ikke hørte til i deres verden. Hun gik tæt forbi deres rygge, nært nok til at kunne fornemme deres varme og til at kunne skimte papiret, der samlede dem. På det lyse papir var der med blæk skrevet streger, buer, cirkler og prikker, der ikke gav nogen form for mening for Marie, men det gjorde det for mændene, der diskuterede dem med lidenskab. Hun ønskede at standse, betragte de fængslende tegn og lytte til mændenes tale, der muligvis kunne skabe en form for mening for hende, afsløre papirets hemmeligheder, men tiden tvang hende videre. Tegnene stod tydeligt for hendes øjne, alt imens hun småløb. Der var noget dragende ved dem. De fremstod som magiske, fulde af magt. De fristede hendes fingerspidser til at stryge kærtegnene hen over dem, som ville de hæve sig op fra papiret, skyde ryg op imod hendes fingre og lade sig mærke. Marie Johannesdatter, mumlede hun formanende, hold så inde med dine drømmerier. Aldrig er du der, hvor du er. Det er grunden til al din elendighed. Hun hørte ikke sin egen dæmpede stemme, men derimod søster Rikkes, der klingede klart og tydeligt i den stivnede luft. Frosten havde taget et stærkt greb i mørket, og mørket i frosten. De slyngede sig sammen i en ildevarslende samhørighed. Marie så op. I dag er en særlig dag, erklærede hun højt. I dag er en skæbnesvanger dag. Så smilede hun og rystede på hovedet. Tosserier, Marie, tosserier, lød Rikkes stemme. I anledning af den forestående juleaften aflagde Marie et højtideligt løfte til sig selv. Hun ville på turen hjem standse og betragte papiret så meget som mørket ville tillade hende at se, og så længe kulden ville tillade hende at stå stille. Den beskedne træbro, der førte ud til kastellet, var glat, og Marie ændrede sine skridt til langsomme og varsomme. Hun hørte heste nærme sig bagfra og trak sig helt ud til broens udækkede kant. 2 soldater skridtede over broen i den mørke morgen. De forblev ridende side om side, men hesten, som var tættest på Marie, veg ind mod den anden hest for ikke at ramme hende. I det de passerede, strakte soldaten benet udad i stigbøjlen, nok til at hans støvletog ramte pigen i siden, så hun var nær ved at trimle ud over broen. Flyt dig, tøs, brummede han i rettesættende. Marie tav og så ned. Det var oftest den mest velegnede taktik over for soldaterne, så de lod hende i fred. Men disse 2 ænsede hende slet ikke. De forsvandt blot grinende ind i mørket. Se ned, havde Rikke lært hende. Du skal ikke se direkte på mænd og fine damer. De kan ikke lide, at du ser sådan på dem. Marie vidste ikke, hvad der lå i ordet sådan. Hun vidste ikke af, at hun så særligt på nogen. Men såvel Rikke som hendes mand Anders påstod hårdnakket, at hun synede både stolt og hovmodig, når hun så sådan på folk. Stolt, prustede Rikke derefter spydet. Hvad har du måske at være stolt af?
Når Rikke sagde sådan, så fik det hver eneste gang Anders til at le og udbryde: ja, sådan en sær fattig tøs, som ingen vil have. Du skal være taknemmelig for, at jeg lader dig bo her. Og han slog sigende armene ud mod den beskedne lejlighed med store bevægelser. Når Marie bekræftede, at det var hun skam også, faldt der evigt det samme svar: vel er du ej, en skønne dag sparker jeg dig ud. Hvis det ikke var godhed for din søster, så havde jeg gjort det for over dage siden. Forløbet var hende så velkendt, at stemmerne afspilledes lyslevende i hendes hoved. Marie så efter lyden af de 2 soldater. Hendes hjerte hamrede stadig hårdt efter frygten for faldet. Der var så meget, hun ikke forstod, i særdeleshed ved menneskets natur. Så meget, der blot fremstod som sorte, tomme huller. Hun rev sig selv fri og skyndte sig ind på kastellet. Stedkendt gik hun ind i den ene lange, lave bygning, der husede fangerne, og hvor der i det øjeblik herskede en øredøvende larm. Soldaterne vækkede fangerne ved at sparke på de solide trædøre ind til de små rum og råbe. Lugten var, som altid, stram efter en lang nat med mange beskidte kroppe og lige så mange fyldte lokumsspande på så lidt plads. Maries næse trak sig sammen, men hun vidste af erfaring, at det kun varede et kort øjeblik, før den vendede sig til stanken, og i forhold til de varme sommer var lugten i den kolde vinter for intet at regne. Marie fik øje på arrestforvaren, det store gamle nøglebund, rolig og sindig midt i al tumulten, og narrede hastigt. Han nikkede distræt. Ja, så er det tid. Hent deres morgenmad hos Koge-Louise. Der er kommet 2 nye. Marie narrede atter, vendte rundt og ilede ud i det lave grovkøkken, hvor Koge-Louise stod og kogte boghvedegrød over det åbne ildsted. Koge-Louise talte ikke, så blot på folk omkring sig med et mørkt blik, der talte for sig selv. Den gængse omgangsform med Koge-Louise var at undgå hende. Hun vakte de fleste menneskers ubehag under det tunge blik i den tavse verden. Maries ubehag havde dog udviklet sig til tryghed og ro i den så substansfulde kvindes nærhed. Godmorgen, hilste Marie med en kodhed, der udsprang af den ubemærkede forsinkelse. Koge-Louise så på den unge pige og begyndte straks på mekanisk vis at øse grød op i de små træskåle. Marie satte en træske i hver eneste skål og bar dem ud i den lange gang, hvor hun satte dem enkeltvis foran dørene. Ved en dør magen til de mange andre stod en underofficer vagt. Han granskede mistænksomt såvel Marie som skålen. Næh, ham her skal ikke have så meget. Han tog skålen ud af pigens hænder, netop som hun bøjede sig ned for at sætte den på gulvet foran ham. Han øsede store skefulde ind i munden. Kongen selv har bedt os være særlig hårde ved ham, så ham skal du ikke forkæle, spyttede han og tog endnu et par skefulde. Hvorfor? Spurgte Marie forsigtigt. Hvorfor? Udbrød han vantro og spildte derved det meste af den gode varme grød. Du skal ikke spørge hvorfor. Du skal ikke bryde dit dumme lille hoved med noget du ikke har forstand på. Så skiftede hans vrede udtryk til et bredt grin. Fordi han er en værrekal, råbte han højt og sparkede Signe på døren. Han er en fjende af kongen, en fjende af Danmark, råbte han med stor kraft mod døren. Ikke meget klogere nikkede Marie blot samtykkende og skyndte sig at forlade underofficeren, hvis ansigt havde skiftet farve til dybrød. Hun gik ud til Koge-Louise, hvor hun stående spiste sin egen grød, før hun påbegyndte rengøringen. En fjende af Danmark, mumlede hun eftertænksomt. Hvad vil det mon sige? Hun så på Koge-Louise, der betragtede hende helt og aldeles uforstående. Så rammen ligesom sat for, hvordan det var at arbejde på det tidspunkt, hvilke muligheder Marie har, eller måske især ikke har. Ja. Og det giver så lidt mening for det næste lille stykke, jeg vil læse. Der har Marie arbejdet der et lidt længere stykke tid, der er begyndt at ske nogle lidt andre ting,
og hun er nu ude at købe ind for kastellet og går og gør sig nogle tanker om, hvad frihed er. Det er noget, der fylder meget hos hende. Det er det her, hvad vil det egentlig sige at være fri? Hvad vil det kræve at være fri? Fordi frihed er et luksusbegreb på det her tidspunkt. Ja. Hun har en ung pige med sig ude at købe ind, der hedder Sofie. Sofie løb frejdigt afsted i sin nye træsko og strikkede uldsokker. Den første sne var faldet, og gaderne var forræderiske glatte, men det hindrede ikke Sofie. Marie gik rask afsted ved pigens side. Hun knugede det uldne sjal omkring sig, forsøgte at udvinde al mulig varme fra det, ved at lade det dække så stor en del af hende som muligt. Hendes læber og tinninger var lyseblå, og hendes kæber sidrede. Da de nåede Gammeltorv, standsede Marie og sagde formanende: Nu render du til bageren og køber 2 sukkerkringler og 4 smørkager. Og hvad skal du huske? At det skal pakkes ind i så meget avispapir, som de kan undvære. Marie nikkede anerkendende, rakte Sofie mønten og lod hende løbe. Pigen var hurtigt væk, rask som hun smuttede ind og ud imellem dyr og mennesker. Selv gik Marie til valbykonerne for at købe høns og ænder. Sulten skreg i hendes mellemgulv og fik hende til at stirre fikseret på alle former for spise. Vand samlede sig i hendes underkæbe, og hun tvang blikket væk. Det forøgede kun hendes sult at se alt den mad, og hun havde ingen mulighed for at lindre den ved at købe noget at spise. Hun rendte kun kastellets ærner. Penge af sine egne havde hun ingen af. Hun tjente til sin kost, der oftest var mangelfuld, og en skilling til Anders for logi. Pengene så hun aldrig. Det var et anliggende imellem general Lorenz og Anders. Men meget kunne det ikke dreje sig om, da Anders ofte beklagede sig over, at hun var dyr at forsørge. Særligt efter at deres søn var kommet til. Marie var lykkelig over, at det ikke var hende, der skulle bære de sukkersøde kager. Den fristelse var hun ikke sikker på, at hun magtede. Da hun stod ved Amagerkonen, fik hun kvalme af det friskværnede smør, hvis lokkende duft bølgede omkring boden. Hun betragtede den gamle kone, der pakkede og vejede sine varer. Hendes bevægelser var hurtige, og hendes furede ansigt sammenbidt. Jeg vil ikke have noget tiggeri, advarede den gamle kone ved synet af den unge kvindes grådige øjne. Marie slog skamfuldt blikket ned, ramt, som var konens ord piskeslag. Hun hastede derfra med sin varer. Da hun var vel ude af den gamle kones synsfelt, puttede hun en håndfuld sne i munden og drak vandet efterhånden, som det smeltede, i håb om, at det ville give en smule lindring i den smertende tomme mavesæk. Sofie fandt let tilbage til Marie trods trængslen af de mange mennesker, vogne, køer, heste, grise og vilde hunde, der hurtigt lærte sig respekt for de rappe fødder i træsko, når de overmodigt nærmede sig de velduftende kager, alle drivende ud og ind imellem hinanden i jagten på overlevelse. Hun stak sin lille hånd ind i den større, der ganske af sig selv åbnedes for hende. I en smal gade passerede de en kvinde, der lå i rendestenen imellem affald, rotter og mange natpotters indhold. Forslået var hun, hvid af kulde og sult. Nogle forbipasserende undersøgte hende for alt brugbart, men andre havde været der før dem. En ung mand rev hendes kjole fra hinanden og blottede hendes bryst, men da han heller ikke der fandt noget, sparkede han i sin ærgelse til hende og gik vredt videre med hænderne presset dybt ned i bukselommerne. En svag stønnen var kvindens eneste reaktion. Sofie knugede sig hårdere til Maries hånd. Hun så fra kvindens blottede fødder til sine egne træsko, og i dem fandt hun tryghed og sikkerhed. De træsko viste, at hun ikke var en af dem. For den kvinde kan friheden kun være døden, tænkte Marie uvilkårligt. Forhåbentlig ville den inden længe forbarme sig over hende, og så ville hun ligge der aldeles fri, til natmændene fjernede hende. De hastede forbi kvinden uden at tilkaste hende endnu et blik. Hvad ville frihed være for mig nu?
Marie tvang sine tanker til at beskæftige sig med andet end sult og elendighed. Mad var hendes spontane svar, men ved nærmere eftertanke indså hun, at det kun ville købe hende tid ind til næste måltid. Det var ikke frihed. Det var en lap, som at lappe en tyndslidt kjole. Det var den forkerte frihed. Var det ikke taleren, der havde talt om forkert frihed? Det var den falske frihed. Hendes hjerne søgte videre ud af et net af tynde tråde. Nogle knækkede, andre endte blindt. Pludselig ramte hun en, der slog gnister, og den holdt til hendes umiddelbare angreb. Den fjedrede endda og voksede sig stærkere. Marie stansede brat som ramt af et stød. Den sande frihed for hende nu måtte være at herske over sine egne midler. Tanken var så revolutionerende for hende, at hun dårligt turde tænke den. Hvad er der galt, spurgte Sofie bekymret og så op på Marie, der var gået helt i stå. Hvis hun modtog penge for sit arbejde, så kunne hun selv vælge, hvad de skulle bruges til. Måske var der slet ikke nok, men det var egentlig ikke det afgørende. Friheden lå i, at hun på den måde selv kunne vælge, hvorvidt hun ville sulte, fryse eller være uden logi. Det ville være hende, der traf afgørelsen for sit eget liv og levned, og dermed også bare ansvaret for samme. Det blev klart for hende, at den sande frihed var at kunne vælge. Wow, super. Der slutter vi. Ja. Ja. Det her med frihed, og det her med at have egne midler, hvordan er du nået dertil, at det sådan, hvordan er du nået til den konklusion, eller hvordan når Marie til den konklusion? Ja, man kan sige, da jeg skrev den, det jeg gjorde, det var jo, når hun først stiller spørgsmålet, hvad er frihed egentlig for mig? Ja. Så kører jeg jo med hende ud af det tankeeksperiment. Og så vil man jo først kigge de steder på de ting, hun mangler, som hun også selv gør, ikke? Med mad som det første, fordi hendes mave skriger på sult. Ikke? Så hun tænker, hvis bare jeg får noget mad, så stopper den her sult. Ja. Men så kan man jo godt se, i hvert fald når man som forfatter har tid til at sidde og tænke over ting, så kan man jo godt se, ja, det er jo kortvarigt, for så bliver hun sulten igen. Ja, det er jo det. Og så har vi problemet igen. Ja. Så jeg kunne jo godt køre den længere tilbage og sige, det er faktisk først, når hun selv står med muligheden for at vælge, at hun har en decideret frihed. Ja. Hun siger så også selv, det kan godt være, at hun stadig vil sulte eller fryse, men så er det hende, der vælger. Ja, præcis. Så i hvert fald under de omstændigheder, hun står i, under den ramme, hun befinder sig i, så er det den største frihed, jeg som forfatter kan finde til hende og sige, her har du den. Yeah. Altså det er dine muligheder, hvor du er. Mine muligheder er et andet, fordi jeg sidder et andet sted. Yeah. Og i en anden tid, hvor der er fagforeninger, hvor der er rettigheder, hvor jeg kan klage til noget, der er større end min arbejdsgiver. Det har Marie ikke. Nej. Fordi det er sjovt, du siger det, fordi når du læser op, så synes jeg også, det er påfaldende, det her totalt fravær af solidaritet. Ja. Altså hun går imellem mennesker, som på mange måder har samme livsvilkår som hun selv, men i stedet for at slå sig sammen, så er de hinandens modstandere. I det der byrum, hvor det ligesom er alles kamp mod alle. Præcis. Får jeg oplevelsen af. Ikke? Og det bliver pigen i rendestenen jo et tydeligt billede præcis. af. Og man forstår jo også godt igennem, når man læser teksten, for eksempel den unge mand, der river kjolen fra, og som sparker hende. Det er jo ikke, fordi han er ond, men ligesom Marie, han jo også ved at dø af sult og kulde og så videre. De er så hårdt presset, så alene tanken om at være solidariske, den er fuldstændig fjern, fordi vi skal bare overleve. Så er det klart, så har de enkelte venner rundt omkring, hvor de ved, de vil dele, hvad de har med dem. Men det er ikke sikkert, at de har noget at dele. Nej. Men hvis de har, så vil de gøre det. Ja. Så det der med solidaritet, fagforeninger og hele den tankegang, den får du lov at køre fordi så skal vi jo lidt længere, frem i historien. Matador foregår jo mestendels i 30'erne, og på det tidspunkt der har verdens Marier i hvert fald i en vis er begyndt at forstå, at hvis noget skal
ændres, hvis de her elendige livsvilkår skal ændres, så er vi nødt til at få en bevidsthed om, at det er noget, vi deler. Ja. Og vi har også, hvis jeg må afbryde dig, vi har også haft grundloven i mellemtiden, ikke? Rigtigt, 1849, ja, som netop er med til at sige, at den her enevældige styreform, det går ikke, vi må have noget demokrati. Så alene der er der også begyndt at blive en fælles tanke, det er der. På en måde, ikke? Jo, og vi har den første hovedaftale i 1899, altså som går ind rent faktisk og sætter nogle regler for arbejdsmarkedet i Danmark. Ja. Og i Matador-regi, der er der jo især en, som røde, som inkarnerer, hvad skal vi sige, den klassebevidstheden, den klassebevidste arbejder, og det er selvfølgelig Laurits, også kaldet Røde. Ja. Og det der er med Røde, det er, at han kan se de der store linjer. Ja. Han kan se strukturerne, at det rent strukturelt er et problem. Vi hører faktisk ikke om, at Røde er ked af sit eget arbejde. Jeg tror faktisk, han er relativt tilfreds med det. Ja. Men ikke desto mindre har han blik for det her med, at det er en... hierarkiet, hvis man kan sige det. Det klassemæssige hierarki og han er bevidst om, hvor han selv befinder sig. Han er bevidst om, hvem der i øvrigt tilhører arbejderklassen, og hvad det er for nogle vilkår, som arbejderklassen har til fælles. Ja, og netop fordi han er så dygtig til at tænke generaliserende, hvor jeg kan huske ham på et tidspunkt, lidt skælder Agnes ud, det der med, hvor han siger, det handler ikke bare om dig og mig, men om alle arbejdere. Nemlig. Hvornår lærer du det? Ja. Han har det der udsyn, kan man sige, eller det der blik for, at det her, det er altså noget strukturelt. Ja. Det handler ikke bare om, at det er mig, der er sulten. Jeg ved ikke sulten, men hvis vi kigger på Marie, ikke? Altså det handler ikke kun om, at Marie er sulten, det handler om, at alle arbejdere er sultne, og hvis vi skal holde op med at være det, så er vi nødt til at skære kagen anderledes på en eller anden vis. Og det har han jo blik for. Så kan man så sige, at han er ikke opmærksom på bjælken i sit eget øje, fordi han har jo for eksempel slet ikke blik for Agnes det ulønnede arbejde, hun og andre kvinder udfører i hjemmet, og det er ikke noget, han oplever, han på nogen måde skal tage del i. Og han ringeagter også, når vi kommer længere hen i serien, Agnes indsats i forhold til at skabe egen virksomhed, og i øvrigt også skabe en virksomhed båret af kvindelig arbejdskraft. Der kan jeg huske, hun skælder ham ud. Det er rigtigt, hvor hun siger noget om, sådan skal du ikke tale om mine dage. Ja, nemlig. Lige præcis. Jeg kan ikke huske, hvad han siger, men han får sagt noget, der i hvert fald støder hende. Ja, det gør han. Han omtaler blandt andet deres klatmalerier. Det er rigtigt. Men det er i hvert fald, det får i hvert fald Laurits til at fremstå hyklerisk. Det her med, at han kan godt se de der store linjer, men er fuldstændig blind for de uretfærdigheder og de uligheder, der eksisterer inden for hans egne fire vægge, faktisk. Så han kommer til at fremstå som en hykler. Det gør han jo. Ja. Men han for mig så inkarnerer han sådan den klassiske arbejder. Vi ser også et par andre eksempler på personer, karakterer i serien, som gør op med urimelige arbejdsforhold. For eksempel Arnold, der siger op i Damernes Magasin. Vi ser også Esther gøre det samme hos Varnes. Og det gør de, fordi de arbejder under nogle helt urimelige forhold. Men de gør det for deres egen skyld, kan man sige. De gør det ikke sådan af fordi de har en eller anden overordnet forståelse. Nej, det er ikke en ideologi, men det er en højere løn, det er nogle bedre vilkår. Ja, det er det. Ja. Men der er så også en anden type
arbejder. Og når jeg snakker om arbejder i den her sammenhæng, så mener jeg det sådan meget, meget bredt. Mm-hmm. Måske det ville være mere rimeligt at sige lønmodtager. Ja. Der er denne her scene, hvor Røde går i rette med Agnes, fordi Agnes ikke vil med i biografen. Ja, det er rigtigt. Agnes vil ikke med i biografen, fordi pigen derovre fra også skal med. Lige præcis. Ja. Gudrun skal med. Gudrun er stuepige hos Skjern, ja. Og Agnes, som er, hvad skal man sige, opdraget i det varenæske hjem, ja. Og ikke mindst af Laura, er helt på det rene med, at dem omgås vi altså ikke. Nej, vi ser igennem fingrene med, at børnene mødes, men de voksne, de gør ikke. Nej. Og så er det, at Laurits går i rette med hende, og siger, jamen, det har du jo fuldstændig misforstået. Ja. Denne her konflikt, eller det her uvenskab, der eksisterer mellem Varnæs og Skjern, det har intet med dig at gøre. Ja. Tværtimod er det dig og Gudrun, som har noget til fælles. Ja. Det er sgu da jer, der skal holde sammen. Ja, lige præcis. Ja. Det er det, han siger til hende. Ja. Så det, man kan sige, det Laurits går i rette med her, det er det, man inden for marxistisk teori kalder for falsk bevidsthed. Ja. Og det vil jeg godt lige bruge lidt tid på at forklare, ja. Fordi det går simpelthen ud på, at hvis vi kigger på klassehierarkiet, overklassen og arbejderklassen, så har overklassen en vis succes med at, hvad skal man sige, bilde arbejderklassen ind, at man deler et fællesskab. Ja. Det er for eksempel det, der gør, at Agnes siger, vi omgås ikke Skjern. Ja. Hvilket vi. Ja. Altså, og hun i virkeligheden tænker på sin arbejdsgiver. Hun tænker på sin arbejdsgiver, i stedet for på sig selv. Hun identificerer sig med sin arbejdsgiver. Ja. Hun har oplevelsen af, at hvis min arbejdsgiver har status, så smitter det også af på mig. Ja. Min identitet er bundet til min arbejdsgiver på en eller anden vis. Ja. Og hvis man har den her falske bevidsthed, som Agnes giver udtryk for på det her tidspunkt, så vil det tjene arbejdsgiveren. Det vil tjene overklassen. Ja. Og derfor er det også problematisk, hvis det indbildte bånd bliver truet. Ja. Og det bliver det på det her tidspunkt i historien, både i Matador, men også i virkeligheden, fordi vi ser fagforeningerne være på vej frem. Ja. Og fagforeningen går jo netop ind og siger, hallo, jamen altså, hvis man er arbejder, så har man noget til fælles med andre arbejdere. Så er det arbejderne, der så fællesskabet går den vej, nemlig, og ikke den vej. Lige præcis. Lige præcis. Ja. Og fagforeningerne er en trussel. Vi ser det Arnesen på et tidspunkt blive meget vred, da Arnold udtrykker, at han har krav på frokostpause. Ja. Det er fagforeningssnak. Det er fagforeningssnak, og Albert Arnesen bliver meget vred. Ja. Han vil ikke høre den slags udtryk i sin butik. Vi ser det også hos Laura, som bliver meget oprevet. Hun kalder Gudrun en urostifter, er det ikke? Det er hun nemlig, jo. Ja. Gudrun, før omtalte Gudrun, som jo er stuepige hos Skjern, har meldt sig ind i Kvindeligt Arbejderforbund. Og det er altså i Lauras øjne er det intet mindre end en skandale. Og det er noget hendes arbejdsgiver, herskabet, som hun jo ynder at kalde dem, skal skånes for. Tænk hvis de hørte, tænk hvis de vidste. Ja. Og det er også en del af den falske bevidsthed. Det er det her med, at vi skal passe på dem. Vi skal passe på dem på en eller anden vis. Arbejdsgiveren, fordi det er en, man identificerer sig
med, så er det også en, der skal skånes, det er en, der skal beskyttes. Og det ser vi faktisk også flere eksempler på i Matador. Jeg vil godt lige nævne, fordi jeg mener faktisk, at der er flere steder, hvor vi kan se den her falske bevidsthed udtrykt hos lønmodtagere i Matador. Der er måske det mest eklatante eksempel er måske Hr. Svend og frøken Jørgensen, som jo begge i Damernes Magasin, som jo i den grad identificerer sig med deres job og med deres arbejdsgiver. Og det betyder, at de for at bekræfte sig selv, at de tilhører hvad skal man sige, et andet segment, så er de ekstremt nedladende i forhold til kunder og samarbejdspartnere, som ellers deler de samme klassevilkår, som de selv gør. Præcis, det er rigtigt. Det er meget interessant. Ja, det er næsten mere snobbet end overklassen er. Ikke? Lige præcis. Lige præcis. Det er mere vigtigt for dem at få bekræftet. Fordi de står allertættest på nederste trin. Så det de skal ligesom overdrive, at nej, det gør vi ikke. Så det næsten bliver grotesk. Ja, det gør det. Nu frøken Jørgensen, der er så også noget omkring, hun har en eller anden... hun har så også nogle følelser. Hun har nogle følelser for Arnesen, ikke? Som er mere romantisk karakter. Vi ved ikke helt, om det er noget, der har været om det kun er foregået inde i hendes hoved, eller om det er noget, der rent faktisk er foregået. Men der er selvfølgelig nogle implikationer der. Men alligevel, hun har den her meget, meget stærke identifikation med det at være ansat i Damernes Magasin. Og Hr. Svend ligedan. De har jo rigtig meget den samme adfærd, kan man sige, omkring det. Og vi ser, at det er en illusion, blandt andet ved, at Hr. Svend, som har, altså for hvem det er helt fantastisk, da han på et tidspunkt har mulighed for at spise fast på postgården. Det er jo slet ikke til at få armene ned. Og det her med, at så han tættere på de her kunder, som han jo identificerer sig med, de her upper class fruer, og samtidig så ser vi serien igennem, at når de her selv samme fruer sådan tilfældigt skal omtale Hr. Svend, så kan de aldrig huske, hvad han hedder. Nej. Altså, så er det altid ham den lille første mand. Altså, han har ikke gjort noget indtryk, vel? Der er ikke noget den anden vej. Nej, slet ikke. Og i hvert fald ikke det indtryk, han ønsker. Nej, præcis. Så det er mere et negativt indtryk. Lige præcis, ikke? Lige præcis. Så det er... og de bliver komiske karikaturer, de to. Ja, det gør de. Både Svend og frøken Jørgensen. Ja, det gør de. Det gør de. Også fordi det bliver vist, det her med, hvordan loyaliteten og oplevelsen af et delt fællesskab slet ikke går den anden vej. Men at det selvfølgelig tjener overklassen, at vi har nogle medarbejdere, der har den her helt overdimensionerede loyalitet. Vi ser den også, det er sådan mere underspillet, men vi ser den også hos en medarbejder som hr. Stein, altså bogholderen i Korsbæk Bank, som også identificerer sig meget stærkt med sin arbejdsgiver, Hans Christian Varnæs, og har en oplevelse af, at han skal skånes, han skal beskyttes. I starten af serien, hvor Mads Skjern kommer ind i banken og beder og vil låne. Det bliver så afvist, og Mads beder så om et møde med Hans Christian, og det er Stein godt nok ikke meget for. Mads insisterer så og sætter sig til at vente, og han får lov at vente i lang tid. Hvor til sidst så har man lidt indtryk af, at så forbarmer Stein så over Mads, og så får Mads så bevilget et kort møde, fordi Varnæs, Hans Christian Varnæs
skal skærmes mod sådan nogle besværlige kunder. Som man kommer ikke bare. Nej, det gør man ikke. Nej. Så Stein har også den der oplevelse af at være et bolværk over for sin arbejdsgiver. Og når du siger Stein, det billede, jeg tydeligst har af det der, hans forhold til arbejdsgiver, det er der, hvor han fortæller om, der hvor han er i deres stuer, og så fortæller han Maud om, at hvordan han efter brylluppet, hvordan de ansatte fik lov til, imens de var på bryllupsrejse, at blive inviteret ind i stuerne og se deres bryllupsgaver, og det er den stemmeføring, han siger det med, der fik mig til at tænke første gang, hold da op. Altså tænk at være så falden på halen over. Det er jo, altså det er så erbødigt, det er det. Altså, så det er næsten hvad noget. Kan vi sammenligne det med i dag? Ja, vi kan jo nærmest sammenligne det med de kongelige. Ja, altså, at man kunne komme ind og se Mary og Frederik bryllupsgaver. Ja, det er rigtigt. Altså, det er der, vi er. Det er der, vi er, ikke? Så det er næsten noget helligt, ikke? Ja, jo. Og da Stein må flygte over stok og sten under krigen, er hans største bekymring også, at han ikke får gjort sit arbejde færdigt. Hans største bekymring kunne have været, han fik ikke stemt hovedbogen af. Han fik ikke stemt hovedbogen af, vel? Altså det er reelt mandens største bekymring. Jamen, det er det. Han er på vej til at flygte fra alt, hvad han ejer og har. Og hans største bekymring går på noget arbejdsmæssigt, ikke? Og at det er vigtigt for ham, at hans arbejdsgiver, at hans direktør får besked. Ikke noget med venner eller familie eller hvad det ellers kunne være, men den der arbejdsplads og den der arbejdsgiver er det, der fylder hos ham. Så der har vi også i en eller anden udstrækning. Det er mindre, det er knap så karikeret som med Svend og frøken Jørgensen, men jeg tænker, det kommer det samme sted fra. Ja. Måske bliver det også mindre karikeret, fordi han bliver værdsat lidt mere af Hans Christian. Ja, det er rigtigt. Det er en god pointe. End de andre gør, ikke? Altså, blandt andet der, hvor der er blevet skrevet jødesvin, tror jeg, der henover. Altså, Hans Christian bliver rasende. Det gør han, på Steins vegne, og siger, det skal de ikke udsættes for på deres arbejde. Så han bliver værdsat lidt mere, så derfor virker han måske lidt mindre karikeret. Ja, det tror jeg, du har fuldstændig ret i. Ja, det tror jeg er en god pointe. Ja. Og vi ser det også med en Laura. Altså man kan sige, Lauras forhold til måske især Maud er sådan lidt mere komplekst. Ja, det er det faktisk. Og det udvikler sig også serien igennem. Ja. Men Laura har meget, altså hun har i udpræget grad den her sådan upstairs, downstairs tankegang. Hun har nogle meget faste forestillinger om, blandt andet, hun nævner det mange gange i løbet af serien, det her med at være et rigtigt herskab. Ja. Og ikke mænge sig med de ansatte, og også hvad man kan tillade sig som medarbejder, som ansat. Og hun lægger jo en kolossal interesse for sin arbejdsgivers gøren og laden for dagen. Ja. Og deres venner og deres bekendte, og hvem gør hvad, og hvem og så videre. Altså, det er virkelig noget, der optager deres liv og levned, ikke? Og det er jo også hele hendes liv. Det er det. Hun har jo ikke andet. Nej. Altså, og har heller ikke plads til andet, og det er egentlig heller ikke meningen, vel? Altså, du har fri søndag eftermiddag. Ja. Og det er det, og resten af tiden er du på arbejde, ikke? Altså, så der er heller ikke lagt op til, at hun sådan skal have sit eget liv. Nej. Nej. Det er for noget. Nej, det er der det faktisk ikke. Nej, det bruger vi ikke. Nej. Det bruger vi ikke. Og hun opretholder jo det her uvenskab, den her konflikt, der er mellem Skjern og Varnes. Altså selv efter Varnes for længst har kapituleret, så holder Laura fast. Hun vil i hvert fald ikke stå og lytte til talen, som Varnes skal holde for Skjern. Lige præcis. Nej, der sætter hun godt nok grænsen. Ja. Hun er simpelthen nødt til at forlade stuen. Ja, det er hun. Hun kan ikke have det, vel? Nej. Så der er nogle andre implikationer i forholdet her, men bottom line er, at hun også har den her forestilling om, for søren. Tingene er, som de skal være, og det er godt,
de er, som de er. Vi skal ikke begynde at pille ved noget, vi skal ikke rode ved noget. Der er ikke noget med nogen, der skal have det. Don't rock the boat. Lige præcis. Don't rock the boat. Det er jeg sikker på, der står på Lauras gravsten. Ikke? Så hun er også en del af denne her falske bevidsthed, vil man sige, inden for marxismen. Og man kan sige, hun prøver jo det, som frøken Friis mener er friheden. Og for nu at pege lidt på Marie, vi også talte om før, det der med at eje egne midler. Hun prøver det faktisk, og for hende bliver det jo absolut ikke lykken. Nej. Fordi hun knokler jo røven ud af bukserne i den periode, hun er selvstændig, for så at komme hjem på et lille hummer og sidde og kigge ind i væggen. Lige præcis. Så det tilhørsforhold, hun føler, hun har med Varnes, det har hun ikke, og hun har det heller ikke med nogen andre. Nej. Så der mangler hun det fællesskab, som Røde jo blandt andet taler om. Ikke? Lige præcis. Så hun bliver meget ensom i det forsøg, men hun prøver, og det må man jo respektere. Det må man i hvert fald. Det må man i hvert fald. Og man kan også sige, hun er, altså, på den måde illustrerer hun også det her med, at som man igen vil sige inden for socialismen, nu er det jo 1. maj, det er stadig 1. maj, så jeg tænker godt, vi må bruge den slags argumenter. Det her med, at vi kan ikke have frihed uden sikkerhed. Nej. Det kan vi ikke. Nej, og det vil sige, hvis hun skal knokle, bare for at betale sin husleje, og bare for at overleve, jamen så er det en falsk frihed. Så er det ikke virkeligt. Og det bringer mig faktisk videre til den sidste, hvad skal man sige, type af arbejdere, som jeg har valgt at tage med i dag, og som er repræsenteret i Matador. Og det er en lille mikroskopisk birolle, faktisk. Ja, det kan vi godt lide. Vi kan godt lide at nørde biroller. Og hun er faktisk kun med i 2 små korte scener. Nu bliver jeg nysgerrig. Ja, nu bliver du nysgerrig. Hvem er det? Ja, det er Agnetes mor. Agnete er den her... den lille damefrisørinde. Som er kæreste, eller hvad hun nu er, med Arnold. På et tidspunkt gør Arnold hende gravid. De er jo ikke gift, og Arnold har heller ingen intentioner om, at de skal smedes i hymnen. Og Arnolds mor tilbyder Agnete her et diskret ophold. Ja, det er rigtigt. Og det vil sige, at Fru Violet tilbyder Agnete et ophold på et, hvad kalder man det, et hjem, et sted, hvor hun kan gennemføre graviditeten sådan i al diskretion, og så bagefter kan barnet blive bortadopteret. Og der er vist også nogle penge med i spillet. Så du vil kunne klare dig, tror jeg, hun og noget med at åbne egen salon og sådan noget. Ja, det er rigtigt. Summa summarum er, at det er en form for bestikkelse fra fru Violets side. Og Agnete ønsker meget forståeligt at tale med sin mor om det her tilbud, hun har fået. Og der ser vi sådan i 2 korte scener Agnetes mor, som er rengøringskone, som det jo hed dengang i Korsbæk Bank. Og hun er godt nok en trist affære. Og der tænker jeg faktisk, at Matador altså for en kort stund skifter ramme, kan man sige. Genre, genre. Fordi jeg tænker, Matador er langt et stykke hen ad vejen. Er det jo sådan en feel-good fjernsyn, ikke? Det er det. Det er noget, vi hygger os med. Men lige der sker der et eller andet med fokus, og det bliver sådan nærmest socialrealistisk. Ja, det gør det faktisk. Fordi her får vi en kvinde at se, som er fuldstændig slidt op. Hun er fuldstændig slukket. Vi ser hende kun sådan i profil, så vidt jeg husker. Og der er sådan slet ikke liv i hendes ansigt. Intet liv. Og krop, hud og sådan noget er også altså mat og drænet, og der er ikke noget at komme efter. Der er ikke noget at komme efter. Det er en kvinde, der har
knoklet røven ud af bukserne, og stadigvæk knokler, og hun gør det udelukkende for overlevelse. Altså faktisk lidt jævnfør. Præcis der, hvor vi startede. Ja, jeg kommer lidt til at tænke på Koge Louise, som vi hører, der står ude i køkkenet og koger den her grød. Der er også slukket. Ja. Og det der med, at der ikke er noget, for dem er der ikke noget lys for enden af tunnelen. Nej. Vi andre kan godt tale om jeg har lige nu har en sindssygt travl periode, men så. Ja. Eller også, jeg skal bare lige spare sammen til den her motorcykel. Ja. Det er jo slet ikke der, de her mennesker er. Det er det ikke. Det er jo rå overlevelse. Det er det. Jeg og mine børn skal overleve, og det er det, hun har knoklet sit liv for. Det er det. Og hun nævner så det her med, at hendes eneste håb har været, at Agnete en dag kunne få sin egen salon. Og der ser vi glimt af lys i hendes øjne. Ja. Men det er også den eneste gang, for ellers så er det bare... Der er bare slukket. Ja. Og i den forstand tænker jeg, at hun i langt højere grad er et billede på, hvordan det rent faktisk har været at være kvinde i arbejderklassen i 1930'erne og 40'erne for den sags skyld. Ja. Under depressionen, hun har haft hårdt udarbejde, hun har hårdt hjemmearbejde, der er børn. Ja. Jamen altså, det er rigtigt. Og der er ovenikøbet en arbejdsløs mand, så vidt vi ved. Det er rigtigt. Ja. Så det er vitterligt den rene skinbarlige. Så det er rigtigt. Der er meget socialrealisme. Ja, det er der lige der. Ja. Og det er 2 små korte scener, hvor vi ser hende, og jeg tænker lidt, at årsagen måske også kan være, at Matador er jo en 70'er serie. Den er lavet primært i de sidste år der i 70'erne. Og der var det moderne. Socialrealisme var den største genre. Det var det. Det var meget moderne, det her med at skildre virkeligheden. Ja. Den rå virkelighed, som den virkelig var. Uden glasur. Uden glasur, uden filtre, uden soft fokus, noget som helst. Ja. Så jeg tror måske, hun er det mest virkelige eksempel, vi har på en ægte arbejder i Matador. Ej, det var meget deprimerende. Det var meget deprimerende, det var det. Er det virkelig der, vi skal sige farvel? Nej, det synes jeg ikke, det er. Fordi jeg tænker, at når nu det er arbejdet, vi taler om, så kunne det da være sjovt at høre, hvis nu... jeg kan se på Mila, der kommer et eller andet. Ikke? Ja. Hvis nu du skulle have nogens job i Matador, hvem skulle det så være? Eller hvis skulle det så være? Og hvorfor? Ja, det skal så i hvert fald ikke være Agnetes mor. Så hvem vil jeg så have? Og jeg må vælge frit. Der er frit valg på alle hylder. Ja, det behøver ikke at være en lønmodtager. Nej, okay. Ja. Jamen, så tror jeg faktisk, og nu håber jeg lidt, at jeg kan tage fusen på Mille, det ved jeg så ikke, om jeg kan. Så tror jeg faktisk, at jeg vil være Olof. Olof? Ja. Okay. Olof Larsen? Olof Larsen, præcis. Og det er ikke, fordi jeg er glad for at slagte grise, det er bestemt ikke. Tværtimod, kan man sige. Men det der med, at han arbejder hjemme på gården med dyrene. Ja. Jeg fornemmer, at hans tempo er nede. Ja, det må man sige. Han går ud om aftenen og siger godnat til dyrene. Jeg havde en morfar, der arbejdede på samme vis, også havde grise i det antal. Okay. Og som også havde det der med, at man gik selvfølgelig ud og sagde godnat til dyrene, sikrede sig, at der var okay i stallene. Og hvem vil ikke gerne komme ind til varmede sutsko og mad, der står på bordet? Altså, jeg har selv en mand, der sørger for, at maden står på bordet. Jeg kan kun anbefale det. Altså, det er fantastisk. Det der med at varme sutsko, det må vi så lige arbejde lidt på. Ja, det gør jeg. Ja. Det skal være Olof Larsen. Det skal være Olof Larsen, ja. Havde du luret det? Nej, det havde jeg sgu ikke. Ej, det skal det. Hvem skal du? Eller hvis jobs vil du hvis job vil jeg have. Jamen, jeg tror faktisk, jeg tror faktisk godt, jeg ville have Tjener Bolts. Okay, det havde jeg så ikke set komme med i det, spørger jeg bare. Hvorfor, Mille? Det må vi høre. Ja, altså i virkeligheden handler det måske ikke så meget om jobbet. Men det der tiltaler mig er det her med at Bolt han er jo sådan den ultimative sladdertaske her i byen, og
jeg tror faktisk, jeg ville trives godt med sådan det der, at være i det der miljø, hvor man sådan hele tiden hører nyheder, kender alle, ved hvad der foregår, altid er den, der ligesom kan være først med det nye, og at der sådan er et vist flow, kan man sige, det her med sådan mennesker ud og ind. Det tror jeg faktisk, at jeg kunne trives ret godt med. Altså havde I gennemskuet, at Mille faktisk drømmer om at være årets største sladdertande? Jeg havde ikke, men ja, jeg kan godt se, hvad du mener. Ja, ej, hvor er det sjovt. Ja, så det nu kan I jo så sidde og tænke lidt over derhjemme, hvis job vil I gerne have i Matador. Det er faktisk meget sjovt at prøve at sidde og tænke over, hvad vil man egentlig, hvad vil man trives i, hvis man kunne det er nemlig det der med hvorfor. Altså, det er så nemt at sige, jamen jeg vil gerne tjene mange penge, jeg vil bare direktør Varnes eller et eller andet, men vil man også trives i jobbet? Det er jo det, der er sådan er spørgsmålet. Ej, det var sjovt. Det er godt, Mille. Så slutter vi på en god måde. Så slutter vi med den, og så siger vi tusind tak for i dag, og fortsat god kampdag. Ikke? Yes. Tak skal I have. Tak skal I have. Hej.